Hej, mit navn er Jesper Åblad fra Bærbel. Bærbel har sammen med Aircheck, eksperter i boligventilation, udviklet en perfekt løsning til nye huse bygget efter bygningsreglementet 2015 eller 2020. Alle produkterne fra Bærbel kan integreres i løsningen, alt efter hvilke ønsker som I som kunde har. Om det er noget, som skal hænge på væggen, bygges ind i overskabet, hænge ned fra loftet eller integreres i bordet. Alle løsningerne kan tilpasses, så de passer sammen med den her nye løsning til meget tætte huse. Og hvad er det så de udfordringer er i mit nye tætte hus? Jo, når emfanget bliver tændt, så går der cirka 10-15 sekunder, og så vil der være opbygget et undertryk i huset, hvor emfanget forsøger at få den tilstrækkelige luft for at kunne suge den mængde luft ud af huset. Det skaber undertrykket og gør, at vinduer kan blive utrolig svære at åbne. Som det kan ses her, at vinduet kan næsten ikke fås op, eller når det så er blevet åbnet, jamen så er det svært at holde åbent, fordi undertrykket i huset gør, at det bliver ved med at lukke. Eller, som det kan ses her, at der kan være en voldsom støj omkring pakningerne i døren her i bryggerset, hvor der er en støj på over 60 dB, fordi at der bliver suget falsk luft ind omkring de pakninger omkring døren. Et andet eksempel det er, hvis huset har døre, som åbner indad, at det vakuum undertrykket i huset gør, at døren stort set flyver op, som kan være meget ubehageligt, hvis man ikke lige er klar over, at døren kommer så voldsomt imod en. Hvad er det så lige for en løsning, som Bærbel tilbyder? Jo, vi har integreret nogle komponenter i den her systemløsning til køkkenet. Vi arbejder med et motoriseret spjæld, vi arbejder med det, vi kalder et hybridfilter, og så har vi en tilslutning, eller at vi sender et signal til ventilationsanlægget. De ting kombineret gør, at man som her undgår undertryk i huset. Det vil sige, at vinduerne kan åbnes, dørene kan åbnes, uden at de flyver lige i hovedet på en. Og vigtigst af alt, emfanget suger kraftigt og får fanget madosen og den fugt, som gerne skal føres ud af huset. Hvis du vil høre mere eller se mere, så gå ind på vores hjemmeside, enten aircheck.dk eller bærbel.dk, læs omkring løsningen og ring eventuelt til os og få yderligere vejledning. Glæder os til at høre fra jer.